Ja, velkommen til vores informationsmøde om det nye kontraktsystem og den mulighed, vi har. Vi har lavet en dagsorden, som hedder, at først så vil jeg byde velkommen. Det gør jeg nu. Så vil Claus Nørgaard fra os, Nordic Sugar, fortælle om den nye kontraktmulighed, baggrunden og de modeller, der ligger bagved, og hvordan man gør. Og efter Claus, så vil Troels Frandsen fra Danske Sukkerroedyrkere have et lille indlæg med de kommentarer, som Dyrkerforeningen har til vores nye kontraktmodel. Og til sidst slutter vi af, hvis der er spørgsmål. Og vi tænker, at spørgsmål, der kan man enten, hvis I har adgang, bruge den chat-funktion, som der ligger. Der er sådan en lille figur oppe i toppen. På den øverste bjælke, hvor der står chat. Hvis du trykker på den, så kommer der en mulighed for at se spørgsmål ude i højre side, og vi vil forsøge at tage spørgsmålene op undervejs. Så vil jeg også gøre opmærksom på, at den 17. november har vi sammen med Dyrforeningen planlagt et orienteringsinformationsmøde om samme emne, og det vil finde sted i kantinen på Sukkerbrikken i Nykøbing. Der kan vi i modsætning til det her møde byde på en kop kaffe og et stykke kage. Så hvis det ikke er fristende, så er I velkomne torsdag den 17. kl. 4. Med det, der vil jeg give ordet til Claus Nørgaard fra Nordic Sugar. Tak skal du have. Ja, jeg vil gerne fortælle lidt om den her nye kontraktmodel. Og jeg vil vise nogle slides undervejs. Skulle der opstå et, så som Bo sagde, så er I meget velkommen til at skrive en sms til Bo undervejs, og så samler vi op på dem til sidst. Nu skulle I gerne kunne se en præsentation af informationen her på skærmen. Det håber jeg, at I kan. Så det første, vi vil starte med, det er at sige, hvorfor er det, vi gerne vil have et større roareal til 2023? Og det er jo grundlæggende, der er en rigtig markedet for sukker i EU, har det rigtig godt. Efterspørgselen er stor, priserne stiger, og der er en udsigt til, at der er knappe forsyninger af sukker ind i 2023. Så derfor så en øget produktion i Danmark, det vil selvfølgelig bidrage positivt til både indtjening og overskud i Nordic Sugar. Og samtidig kan vi sige, med den konflikt, der nu er i Europa, så ligger vi et godt sted i og med, at vi har olie som energikilde på de danske fabrikker. Som sagt, spørgsmål undervejs. 2012-90-38, som der står her. Hvad består den her nye prismodel af? Jamen grundlæggende, så populært sagt, så kan dyrkeren selv bestemme sin råpris. Det er selvfølgelig afhængigt af nogle faktorer, og her er det, at i prisudviklingen på sukkerfuture og vekselkursen på værdien af den her sukkerfuture tilbage til euro, der afgør råprisen. Det der sker, det er, at når man har tegnet kontrakt, så får man adgang til at prissætte sine roer ud fra de her parametre helt frem til kampagnen, så man kan udnytte de prisudsving, der er i markedet helt frem til næsten til kampagnestart. For hver hektar, man tegner, der kan man prissikre 50 tons roer med 16% roprisen. Og hvis man leverer mere end 50 tons roer per hektar, så overfører vi dem til de øvrige kontrakter, man har i 2023 og afregner dem derefter. Man kan prissikre i den her model 50 tons roer ad gangen. Og i den her app, man får adgang til, der kan man hele tiden se, hvad er det for en roepris, der er tilgængelig. Og den pris, og den er åben i normalt, kan man sige, bankforretningstid mellem klokken lidt i 10 og klokken næsten 7 om aftenen, der ser man en live råpris, og den klikker man, og så har man sikret sig på den mængde, man beder om, der har man sikret sig den pris, der står i appen. Hvis man ikke får prissikret i tide, jamen så bliver den resterende mængde, man ikke har prissat, automatisk prissat til slut, og selve appen og den her teknik bagved, den er leveret af en virksomhed, der hedder Sarnikov, som er en engelsk handelsvirksomhed,
som handler med råvarer over hele verden. Hvordan fungerer det så? Jamen, det man gør som dyrker, det er, at man prissætter den del af roprisen, der er 16% sukkerprisen. På den nuværende etårige fastpriskontrakt til 2023, der er den på 30,28 euro. Og det er det, der ligesom er benchmark for kontrakten. Prisen den følger selvfølgelig prisudviklingen på de her futures, og så den her den tilhørende vekselkurs. Når man prissætter som dyrker, så er det en fortrolig handling mellem en selv som dyrker og Sarnikov, og man opnår sin egen individuelle råpris. Man får også de normale prispræmier oveni, som man nu er berettiget til ud fra sukkerindhold, tidlig sen leverance, renhed og logistik, som I kender allerede. Og for at løse det her problem med, at prissætningen er fortrolig, så regner vi sukkertillægget som om, at kontrakten var en normal etårs fastpris, altså ud fra de 30,28. Så det vil sige, at hvis roerne, man leverer, har et højere sukkerindhold, så regner vi sukkerpræmien ud fra de her 30,28 euro. Betalingen for roerne, den kommer direkte fra Sarnikov. Og når man så har opfyldt kontrakten, det vil sige, at man har leveret 50 tons roer per hektar, så den resterende betaling, den kommer så fra Nordic Sugar. Vi allokerer de første leverancer til den her prismodel, og når der er leveret 50 tons roer per hektar, så vil øvrige, eller de overskydende leverancer herfra, de vil blive fordelt på de øvrige kontrakter. Den her type kontrakt, det indebærer både muligheden for risiko og muligheden for gevinst. Prisen den afhænger som sagt af sukkerfutures prisudvikling, og det er jo en international pris på råsukker. Den påvirkes af mange ting. Det er begivenheder i hele verden, og råsukkerprisen den er hovedsageligt påvirket af produktionen af rørsukker. Desuden så påvirkes den af vekselkursen fra dollar til euro, og det ved alle, at den kan påvirkes også af mange ting, også politisk. Begge faktorer kan svinge på kort tid, og der er ingen garanti for, at prisen bliver højere eller end de alternative kontrakter, der er. Hvis afgrøden ikke lykkes, så er man stadigvæk skyldig at levere 50 tons roer per hektar. Og det betyder, at man skal ud og købe sin kontrakt tilbage, ligesom man måske kender fra andre råvarekontrakter. Den her type kontrakt kan heller ikke fortrydes, og prisen er bindende, uanset hvad for en pris man opnår i prissætningsvinduet. Prismodellen giver mulighed for at prissikre hele den tegnede volumen på kort tid, når man vurderer, at prisen er særlig attraktiv. Og alle prisudsving i futuren og i vekselkursen, de går direkte på roprisen. I praksis så fungerer det sådan her. Man tegner en kontrakt, og den volumen, man har tegnet, den bliver oprettet i den her app. Kontrakten består af den dyrkningskontrakt, I kender, og så indgår der en ekstra kontrakt med Sarnikov, hvor man forpligter sig til at levere de her 50 ton roer på den her prismodel. I appen kan man hele tiden se, hvad for en pris, der er opnåelig, og man kan så dagligt vælge, om man vil prissætte eller ej, når der er åben for det. Når man ser den pris, der kan sammenlignes til den etårige faste pris, det vil sige, det er det, der er referencen. Hvis prisen er højere, så kan man se, at den er over kurven, eller hvis prisen laver sådan lidt under. Og man kan prissætte helt frem til den 31. august i trin af 50 tons roer ad gangen, og det svarer til, hvad der er en hektarkontrakt. Som sagt er alle priserne fortrolige, og når man er færdig med at prissætte, så bliver der beregnet en gennemsnitspris, og når kampagnen starter, så er det den gennemsnitspris, der bliver afregnet på den leverede mængde. Og som sagt, så alle roemængder over 50 tons hektar, de afregnes af Nordic Sugar ud fra de kontrakter, man har derudover. For at give jer et billede af, hvordan sådan en model ville se ud, hvis vi kiggede nogle få dage bagud, så det billede her viser, den vandrette linje viser, hvordan den faste pris til 2023 ligger. Den er på, hvad der svarer til 39 euro 290 kroner. Den helt markerede linje, det er den future, vi handler op imod, som er futuren, der hedder oktober 23.
Og den har svinget lidt op og ned omkring de her 39 euro. Og hvis man skulle prissætte i de her dage, så vil man få en gevinst på cirka 3 euro i forhold til den faste pris. Den stiplede linje, den viser den førstkommende future, den der hedder marts 23. Den er endnu højere prissat, så hvis man forestillede sig, at prisudviklingen på futuren oktober 23, når vi kommer tæt på den, altså hen i juli, august næste år, så hvis det skulle være billedet, og det var den, der var den nærmeste, så ville prisen jo være helt op i 47 euro, hvis det var den, der var det. Men det er altså ikke den, vi priser mod. Det er bare for at indikere, hvor stor efterspørgselen på sukker er lige for tiden. Hvis vi kigger ud i Europa, så er der en udsigt til en begrænset produktion eller en mindre produktion forventet i 2023. Jeg ved godt, der er rigtig mange tal i den her tabel, men det der er summen, det er, at i forhold til det foregående år, så er arealet cirka reduceret med 3%, og på grund af særligt tørke, der er det forventet udbytte også 4% under per hektar, og samlet set, så giver det et forventet mindre produktion af sukker i EU på cirka 8% inden for EU, og det giver jo en forventet om en rigtig stærk efterspørgsel og dermed en attraktiv prisudvikling på sukker i det næste år. Samtidig kan vi se på EU's prisrapportering, som er alle sukkerproducenter i EU, der rapporterer deres sukkerpriser, opnåede sukkerpriser ind til EU-kommissionen med 3 måneders forsinkelse. Og hvis vi sammenligner prisen i juli 21 med prisen i juli 22, så er den næsten steget 50%, og pilen den peger fortsat lidt opad, og dermed indikation på, at der virkelig er gode priser at opnå. Det her det er jo ikke en garanti for, hvordan fremtiden udvikler sig. Det her det er mere en fortælling om, hvordan den har udviklet sig indtil i dag. Opsummering. Vi vil gerne have et større areal til 2023. Derfor så vil vi bede dig som rodyrker om at overveje, om du kan dyrke flere roer. Vil du gerne prøve den her prismodel, så skal du tegne en ny kontrakt. Eller også så skal du konvertere noget af din etårskontrakt til den her prismodel. Vi åbner kontrakttegningen på mandag. Vores målsætning det er at få ca. 800 hektar på den her nye prismodel. Og vi lukker kontrakttegningen igen den 30. november, sådan at vi hurtigt kan få gang i den her prissætning for dem, der deltager. Vi er også åben for, at man kan kontrakttegne på de allerede aftalte etårige fastpris og etårige variabelpris. Vi har mere information. Vi holder et informationsmøde næste torsdag kl. 16 på Nykøbing Sukkerfabrik. Vi lægger information op på sukkerroer.nu, og du er altid velkommen til at ringe til. Tak for det, Claus. Nu er du på skærmen igen, og var du ved det. Og der er en fin gennemgang af, hvad det består af, det vi har her. Giver det anledning til nogle spørgsmål, der kommer et her? Spørgsmålet er, jeg kan ikke se, hvem det er. Det hjælper nok ikke at læse telefonnummeret om. Skal roerne tages op i oktober måned? Det må nok være med tryk på skal. Skal roerne tages op i oktober måned? Nej, man skal følge sin normale leveringsplan, som man nu vil få det. Men i og med, at vi siger, at det er de første roer, man leverer, der bliver allokeret til den her kontrakt, så er der selvfølgelig en sandsynlighed for, at de bliver leveret først i kampagnen. Men for en dyrker, der skal levere alle sine roer en gang og skal levere allersidst, så bliver det selvfølgelig der, hvor man i forvejen har leveringsplan. Vi kan godt lige vente et lille øjeblik, når der kommer nogle spørgsmål mere. Indtil videre er der ikke noget, der er dukket op. Jeg kunne godt tilføje at sige, at der kører jo en tilsvarende prismodel i England, som har kørt i 2 år, og det er jo den, vi har søgt inspiration fra, og det er også Sarnikov, som har udviklet og samarbejdet særligt med de engelske rodyrkere om at udvikle den her model, hvor at ønsket egentlig er kommet fra rodyrkerne i England om at få sådan en prismodel. Der var lige et spørgsmål mere her. Spørgsmålet er, vil du uddybe, om dollarkursen også ligger fast, når man låser sin roepris, dog ikke euro? Nej, den pris, man, når man prissikrer i appen, den pris, der står på skærmen, er en pris i euro, og den ligger fast. Det vil sige, at på det tidspunkt, der går man både ind og prissikrer futuren, og man prissikrer vekselkursen.
Så den pris, du opnår, hvis vi siger, at du opnår, nu siger jeg et tal, 30 euro, så er det 30 euro, der er din råpris. Og når vi så betaler tilbage til dig, så er det vekselkursen til danske kroner, der så afgør, om der er mere at hente på den, om man så må sige. Men den plejer ikke at svinge ret meget jo, kursen mellem danske kroner og euro. Hvis den, som du, som har spurgt her, skal have det yderligere uddybet, så må du lige sende en sms mere. Der var et spørgsmål yderligere her. Hvorfor er modellen skråstreg prisen baseret på råsukker nummer 11 og ikke hvidt sukker nummer 5? Det er fordi, at vi har vurderet, at råsukker nummer 11 er langt mere likvid børs, og dermed så bliver der en mulighed, større mulighed for, at hvis der er nogle udsving i markedet, at de så kan komme dyrkeren til gode. Og fra vores side, så har vi et bagvedliggende program til at hedge vores roeomkostninger, og der passer det meget bedre med New York 11-prisen, fordi det er den, man handler sukker på internationalt. Så siger vi tak til dig, Claus, indtil videre. Så hopper vi over til det andet studie. Og vi siger tak til dig, Claus, og jeg vil så give ordet til Troels Frandsen, som står klar her ved siden af, så jeg flytter mig lige, så kommer Claus på. Værsgo, Claus. Ja, hej alle sammen. Jeg håber, I kan se og høre mig. Sarnikov, ny mulighed. Danske sukkerroedyrkere håber, I tager godt imod den nye model her. Det er, som sagt, som Claus var inde på, en relativ ny mulighed. Den har kun været afprøvet i England i 2 år. Vi har jo fra danske sukkerroedyrkere mødt nogle henvendelser på, om man selv kunne komme ind og prissikre eller prisfastsætte sit sukker på et tidspunkt. Og her der bliver en mulighed for at arbejde i det her produkt. Fra danske sukkerroedyrkere vil vi meget gerne bidrage til den positive udvikling, og vi er enige med Nordisk Sukker om, at vi skal afprøve den her model i Danmark. Vi har fulgt meget med i overførselen af den her model, så vi kan få implementeret dem efter vores forhold. Vi har ført forskellige møder med Nordisk Sukker omkring det her, hvor vi blev godt informeret, og vi blev taget med på råd. Og har også været over og snakke med Sarnikov på Teams på et tidspunkt. Så vi har været rundt om det her. Der er nok mange spørgsmål i den her model, men modellen er klar nu til at blive afprøvet, og i første omgang, som Claus var inde på, i et begrænset omfang. I skal se modellen som en yderligere mulighed, og det er ikke noget krav at anvende den her model for at være rodyrker. Bestemt ikke. Men fremadrettet, så vil den her kontraktmodel, den vil indgå i den samlede pakke, vi laver aftale med Nordisk Sukker om, således at de kontrakttyper, I kender i dag, vil være det, og så vil den her ligge ved siden af os, eller være en del af det. Så er der lidt om rådgivning. Danske sukkerroedyrkere, vi kommer ikke på noget tidspunkt til at rådgive om man skal tegne den her kontrakttype, og jeg vil også sige, at vi kommer heller ikke på noget tidspunkt til at rådgive om hvornår man skal prissætte det her, hvis man er gået ind i produktet. Så altså ingen rådgivning er hentet for danske sukkerroedyrkere på det her. Tekniske spørgsmål osv. så vil vi selvfølgelig gerne bidrage med at opklare, men ikke noget rådgivning, om man skal tegne og prise osv. Som sagt, så tilbydes modellen i første omgang i begrænset omfang. Og som Claus var også inde på, man skal være meget bevidst om, at tænke lige så vel som det kan gå op, så kan det også gå ned, og det kan gå stærkt ned. Lige nu er mange ting positive på børser og priser, det I sælger til, men det kender I alt til, og vi er bare bevidst om, at det kan hurtigt gå den anden vej også. Har man tegnet, så skal man levere, og ellers har det en økonomisk konsekvens. Det var det, Claus var inde på også. Så som dyrker vil jeg opfordre til, at I skal afveje for og imod, om I har temperament til det her produkt her, og I skal også være klar over, at noget af den kommunikation, der foregår på engelsk. Som Claus var inde på, så er sukkermarkedet utrolig positivt på tiden, der er positive takter, og Nordic Sugar ser virkelig mulighed for at kunne afsætte noget mere sukker. Det fik I lidt tal og lidt statistik på for Claus. Så Nordic Sugar ønsker at øge kontraktvolumen,
Og det vil vi gerne tilvirke positivt med, også for danske sukkerroedyrkere. Kan vi i Danmark sætte et positivt aftryk på, at vi kan levere noget mere sukker, er det rigtig positivt. En øgning af den her kontraktvolumen, den kan ske ved at tegne almindelige kontrakter, som I kender. Og ellers så kan man indgå i den her nye kontraktmulighed, som hedder Tarnikom-modellen. Men de eksisterende kontrakter ligger stadigvæk som mulighed. Og som Claus også var inde på, har man ikke mulighed for at øge mængden, så skal det ikke afholde jer for at tegne mere sukker, som sagt. Men, og det skal heller ikke afholde jer for at deltage i den her kontraktmulighed, fordi så kan man konvertere en eksisterende etårig kontrakt ind i den her Sarnikom-model. Som sagt, den kan tilgås for nytegning og ellers konvertere en eksisterende kontrakt. Men jeg vil ikke gå dybere ind i de informationer, men er der flere spørgsmål, så sender jeg dem selvfølgelig, så tror jeg, de tekniske spørgsmål svarer Claus på. Men ellers så bliver der også det informationsmøde, som jeg vil opfordre jer til at møde frem i, eller frem til. Der vil vi helt klart gå noget mere i dybden, eller Nordisk Sukker vil lægge nogle flere ting op, og vi kan svare på spørgsmål. Så jeg siger tak for ordet hertil. Tak for det, Troels. Kan der blive plads til os begge to? Ja, så er vi her begge to, ja. Der er ikke dukket nogen spørgsmål op, som lige med det samme. Vi ser, om der kommer nogen. Som Troels nævnte, og Claus gjorde det også, ikke, så kan man følge med på de her kurser. Vi har jo et link på vores portal. Hvis I går ind under sukkerbranchen, sukkerindustrien, så ude i højre side, der er et link til New York 11. Det er faktisk ikke længe. Men der kan man følge de globale priser også. Vi starter kontrakttegningen i en analyzer, som vi kalder det, altså et spørgeskema, som I kender også fra andre sammenhænge. Og det bliver lagt op, så I kan komme i gang på mandag. Og det skal understreges, at når man sender den her udfyldt, så regner vi det som en bindende tilmelding. Det er vi nødt til. For ellers, ligesom vi laver det i e-contracting for den sags skyld. Så vi har lidt hånd i hanke med, hvor vi er. Og der er sat nogle terminer på, som Claus også har været inde på. Hvis I har spørgsmål, så er I altid velkommen til at kontakte Agacenteret. Og vi skal gøre vores bedste for at prøve at forklare, hvordan det her det hænger sammen. Og hvis I ikke har lagt mærke til det, så vil I kunne se også på portalen, der ligger nu også dels en lidt mere detaljeret beskrivelse end det første, vi lagde op, men også de bagvedliggende dokumenter, som danner baggrund for aftalen, dels tillæg til vores eksisterende dyrkningsaftaler og også de aftaler, vi har med Sarnikom, og som I vil skulle lave med Sarnikom. Så der er lidt litteratur til hjemmestudiet. Til hyggelig læsning i aftentimerne, eller hvornår man nu har lyst til det. Der var et spørgsmål her. Kan man konvertere 3-årige kontrakter? Og det vil sige nej. Man vil kun kunne kontrahere de 1-årige kontrakter, som allerede er tegnet til 23. Og med det tror jeg, at fra vores side, og sikkert også Troels og Claus. Ja. Tak for gode spørgsmål og deltagelsen her. Vi har været op i nærheden af 50 deltagere på det her videomøde. Og hvis I har yderligere ønsker om at få noget, så kan det foregå på torsdag i Nykøbing i kantinen. Vi siger herfra tak for nu.